For 2 dage siden, der blev Patrick Antonsen løsladt efter han afsonede. 22.5, der blev han skudt og dræbt på åben gade. Klokken 18.49 træder 44-årig forsvarsadvokat ind på en fyldt restaurant. 3 minutter senere, der bliver hun skudt i hovedet. Hvad er sammenhængen mellem de to? Hvilket menneske er det, der slår både et bandemedlem og en forsvarsadvokat ihjel? Nogle gange så har jeg bare brug for at ligesom føle mig helt sikker, før jeg ligesom ved, at jeg kan gå ind i noget. Jeg er sikker. Først, når ni kan analysere en gärningsmans modus, det er først då som ni forstår, hvad det er, ni leter efter. Der er en afleden derinde. Det hænger ikke sammen. Hvad er fucking der? For mig tyder det på, at nogen prøver at vilde os. Stemmer. Til vägagångssättet. Sluta! Alt ikke spegler personlighet. Jeg var bange for, at jeg gav det i en forkert retning. Sikker!